og velkommen til den her video. Let's close our eyes and let the moment drown the whole world out. We're in this together. Hear our hearts beat together. We stand strong together. We're in this forever. Den her video er en lidt anderledes video, end jeg plejer at lave. Vi skal nemlig tale om min kat Cosmo. Ja. Grunden til, at vi skal tale om Cosmo, det er fordi, at han desværre døde den 20. september 2024. Og ja, han var planlagt. Han blev aflevet, nemlig. Jeg vil fortælle hele episoden nu, så I skal sidde godt til rette. Ja. Det startede sådan lidt før, sådan, hvor vi sådan tænkte, er det nu det rigtige? Og sådan noget, hvor min mor spørger jo også flere gange, mig og min lillebror, er det det rigtige? Hvordan vil I have det og sådan noget? Hvor jeg svarer, jamen jeg vil have det fint, men selvfølgelig vil jeg blive mega ked af det, fordi at Cosmo betyder mega meget. Det betød mega meget for mig. Min mor bookede en tid den dag, han skulle afleves, hvor vi fik en tid, jeg tror den var 14:30 deromkring. Ja, og jeg havde fri klokken 1 der. Jeg havde det virkelig stramt, fordi vi vidste jo ikke, om det faktisk var den dag. Fordi at dyrlægen kunne have sagt i morgen eller længere tid, så ja. Så da jeg kom hjem, skyndte jeg mig op på værelset. Jeg satte en sang, som hedder Alene Kristus. Det er en kristen sang. Men jeg tænker bare på Cosmo. Og jeg ved ikke hvorfor. Men det gør jeg. Og det spiller han på, og jeg begynder selvfølgelig at græde. Og jeg kæler ham og nyder den sidste tid sammen med ham. Så nærmer vi os 14:30, hvor vi skulle have Cosmo ind i den boks, han lige skulle være i. Og det gik okay. Han fik lidt vådfoder derinde, som han kunne spise. Ja, det var lyst til på at få ham derinde. Vi kører så hen til dyrlægen. Ja. Hvor vi så venter, og Cosmo miaue på sådan en miaue, jeg aldrig har hørt om sige. Men ja, som sagt, vi kommer derhen. Vi kommer faktisk ind til det sted, hvor det hele sker. Først så spurgte dyrlægen, om vi vil have ham med hjem, eller om han skal brændes, eller hvad det er, man gør med dem. Og vi så desværre nej tak til at få ham hjem, fordi at det giver måske en lidt dårlig følelseagtigt. Så er det nemmere, at han er derovre-agtigt. Ja. Ja, vi måtte nyde den sidste tid der. Men ja, så skulle hun finde den der sovesprøjte, hvor han bliver bedøvet. Det gør han vel, men han ligger og sover i hvert fald. Men Cosmo vil ligge ud af boksen, og jeg troede seriøst, han ville spæne ud og bare... Han gjorde ikke. Han var sindssygt bange, nervøs. Men ja, dyrlægen prøvede at give ham den der sprøjte. Det lykkedes. Han faldt i søvn, og ja, vi fik lov til at være 5 minutter alene med ham. Ja. Så det var jo også dejligt. Men ja. Så går det jo 5 minutter cirka. Så kommer dyrlægen tilbage. Og så selvfølgelig siger hun, det er godt, han sover og sådan noget. Og så er det, at hun så spørger, I hvad med, når han får den der dødssprøjte. Hvor vi desværre siger nej tak. Selvom jeg virkelig gerne ville have været der. Men ja, jeg nødte lige det sidste kæl, jeg kunne give ham. Nu vil jeg fortælle, hvorfor vi valgte at få ham aflevet. Ja. Vi valgte, at han skulle afleves, på grund af, at han var blevet virkelig sådan sær, og han ødelagde lidt af huset, og han vækkede mig og min bror om natten, ikke? Men ja,
Det er seriøst mærkeligt at tænke på, at han ikke er her. Fordi jeg føler, at der stadig han er her. Fordi han jo altid plejer at bare sove et sted. Så kommer han, hvis han er sulten eller skal på toilettet. Men ja. Hold op, hvor jeg stadig savner ham. Og nogle gange, når jeg sådan sidder og tænker på det, ham og kigger tilbage på nogle minder, vi har sammen, så kan jeg også godt få lidt tår i øjnene. Men det går bedre. Og når vi siger billeder og videoer, så skal der selvfølgelig komme nogle minder op af ham. Her til slut. Men ja. Hvis jeg har spørgsmål, så skriv det endelig. Jeg vil svare på alle. Jeg tror ikke, man kan skrive hernede i kommentaren, men ellers synes jeg lige, at I skal følge min TikTok-profil. Den står et eller andet sted på skærmen. Og min Instagram-profil. Og der kan I stille nogle spørgsmål, hvis I har det. Ja. Så husk at like og subscribe til kanalen for flere gode videoer. Og lad os så komme til minderne. Hej!